Karrierecoaching handler om at hjælpe dig frem til en afklaring af, hvad det er, der skal give dig arbejdsglæde og livskvalitet fremover, så du kommer derhen, hvor du gerne vil være i joblivet. Processen starter der, hvor du er i dag, og bygger på, hvad du tidligere har lavet, hvad du har haft succes med, og hvad du har trives med. Sådan at dine erfaringer, dine stærkeste kompetencer og dit talent kommer frem i lyset og bliver tydeliggjort. Vi skal også se på, hvad der virkelig betyder noget for dig i dit liv, og hvad du har lyst til at arbejde med, og lære mere om, og udvikle fremadrettet. På den måde får du hjælp til at finde ingredienserne i dit drømmejob, og også hjælp til at finde vejen derhen. Jeg er træt på 70 70 20 69, så ring til mig. Så tager vi en snak om dit behov, og også om, hvordan jeg kan hjælpe dig i processen.